on. Not going on your pubg again. Because I said I'll limit the phone to running for down high some odd percent. Oh my god. You fucking game. Wow, hopefully I didn't even miss it. I think I know that ability some down here. What the fuck? Come on. Starting PUBG Mobile. 10 seconds. Sådan. Er du inde? Ja. Det er jeg ikke. Nej, nej, jeg slukker min telefon igen. Hvad sker der? What the fuck? Jeg må åbenbart bare... Nu holder jeg øjnene. Nu er jeg så... PUBG, tak. Lightspeed. Alt det der. Loading, tak. Checking up det, tak. Ja, yeah. Loading. On my way in. And kan du ikke fucking load PUBG? Okay, jeg tror det er fordi vi snakker, min telefon er åbenbart overbelastet. Okay. Jeg bliver lige nødt til at lægge på igen. Ja. Så min telefon er så lort. Ej. Åh, Elias, han ved ikke noget om, hvad jeg filmer. Og jeg har hacks på. I PUBG. Han ved intet. Nå. Hvilket våben skal man tage? Åh jo. To sek. Start lige min computer op, fordi... Så kan jeg læse jeres kommentarer. Samtidig. Elias kom med den idé, at man bare kunne bruge, eller jeg stjal lidt idéen fra ham, men jeg bare kunne bruge en anden bruger til at spille, en bruger til at filme, og den anden bruger, den bruger jeg så til at se jeres kommentarer. Ja, jeg kommer om lidt, jeg skal pisse mig i helvede.
Hej igen. Jeg skulle bare lige logge ind på min second account. Så ja. Der er ikke kommet nogen kommentar endnu. Og det er vildt irriterende at høre på mig selv snakke i baggrunden. Men vi spiller i hvert fald pubg. Og lige nu så venter jeg bare på en af mine venner joiner mig. Og når han har joinet mig, så skal vi spille pubg sammen. Det er vildt skægt. Lige nu så samler jeg bare armo til mine guns. Så har vi nok til den der. Skrøt. Undskyld fordi jeg kom til at poste den i mikrofonen. Damn. Ja, så fair. Nej, så fik jeg den. Undskyld, at jeg snakker lidt lavt, men det er fordi... Jeg får ikke snakket for mig. Nej, undskyld. Men I kan godt forstå, hvorfor jeg ikke vil snakke direkte ind i min mikrofon. Jeg tror bare lige, vi sætter livestream på pause. I 2 sekunder. Godt, vi er tilbage igen. Jeg skulle bare lige installere et andet spil, som jeg skal spille med Elias. Okay, den der, den er så i stedet lagt. Men i mellemtiden, mens vi ser spillet installeres, så kan vi gå ind og se noget YouTube. Og i mellemtiden vil jeg drikke lidt vand.
Det er sgu da meget bedre, end at sidde og spille Counter-Strike, eller hvad fanden det er, du sidder og laver derhjemme. Her der kan du se på et træ, og du kan se på en sky, og du kan se på et bjerg. Det er sgu da langt bedre, Lars. I stedet for at blive syg og sidde derhjemme og blive sådan en lille fed trøje, og sidde og spille Counter-Strike, Lars. Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der? Doktor! Doktor, lille vilde! Doktor for satan! Min tarm! Det er så godt nok sjovt ud, farfar. Farfar? Far? Farfar? Farfar? Så, jeg har taget dig med herud i dag, Lars, for at vi skal lære farverne at kende. Det er også, Lars. Far, jeg kan også godt finde ud af farverne. Ja, men Lars, det nytter ikke noget, du godt kan finde ud af. Nå. Nå, nu er det... Det bliver lidt kedeligt at se. Nej, jeg er som gay. Yeah, right, then I can. You can't beat it! You can't beat it! I got four of these things! You can't beat it! G'day, g'day, boys. It's update day. There's a new SMG in the game. Not sure why. We got 4 million other SMGs. It's update day. We don't often play actual games of Fortnite on this channel. Normally, we're driving around in an ambulance trying to... Oh. Whoops. Jeg prøver at installere det der Free Fire. Ja. Men går du ikke ind og ser min livestream? På hvad for kanal? Jo, på min YouTube kanal. Den der Bro. Jeg også synes. Ja. Save defaults, but update day is a special day. There's a new weapon, everyone wants to try it out. So that's exactly what I'm gonna do. So this thing is supposed to be a grey weapon, a green weapon, and a blue weapon. So it shouldn't be too hard to find one. But if you're new here, I don't have good luck on update day. I never do. Never. Det ved jeg ikke, jeg havde bare lyst til at lave et eller andet, mens jeg venter på at spillet bliver færdig med at downloade. Hvorfor Jens? Ja? Du ved godt lidt nummer på YouTube lige nu, fordi det bliver vist for dummer, så tak for det. Hvad? Du har lige vist mit nummer. Tak for det. Sorry. Nej, jeg finder ikke, det ikke synes jeg, det gør noget. Der er ikke så mange, der ser mig. Det er fint nok. Nej, det tror jeg ikke. Men hvem er den anden, der ser med? Mine? Ej, der er to, der ser med. Nå, den anden der ser med, det er bare mig. Okay. Jeg filmer over min telefon og bruger min computer til at tjekke chatten. Okay. Det er ligesom, når jeg går og styrer på en PlayStation og så bruger min computer til at tjekke chatten. Ja. Det er derfor, jeg har to skærm. Ja. Nå, du får et like, men kan du downloade det her? Jeg kan prøve at gå ind og se, hvor langt det er kommet. Hvad er det der? Du uploader alle mulige sådan en... Nå, du ved ikke, altså. Så holder den med pizza challenge. Okay. Synes jeg, må jeg også se.
Jens, hvad er det der hygge med jodsøg? Det er bare, hvor jeg laver alt muligt. Okay. Ja. Jeg prøver lige at afinstallere PUBG. Okay, jeg bliver nødt til at lægge på nu, fordi ellers kan jeg ikke spille ikke download. Ej. Undskyld, fordi jeg kom til at puste lidt i mikrofonen. Men det var lidt svært for mig at undgå, så... Nå, men jeg har lagt mærke til, at der ikke er nogen, der ser min livestream ud over mig. Men det er svin nok. Nå, det er fint nok. Det er heller ikke rigtigt, fordi jeg tror, der er så mange, der gider at se mine videoer. Når det er så varmt, så vil de nok heller i svømmehal. Eller ud og bade. Jeg gætter på, at de var ud og bade. Jamen, så kan vi prøve at se nogle af mine gamle videoer. Min kanal. Der er mig. Som er live lige nu, så har vi en pizza challenge. Den lavede jeg i går. Har allerede fået 2 visninger. Hygge med jer at se. En visning 3 dage siden. Hvad skal jeg kalde den her kanal? Ja. Hej. Hej. Vi spiller downloadet nu. Hvad med dit? Ja, det er mit også. Så den eneste måde at spille, det er at gå ind i det. Ja, jeg er på vej. Sådan. Er næsten anden. 100%. Confirm. Jeg bruger bare mit Facebook login. Jeg bruger jeg stort set alting. Fortsæt til mens Christian i, ja. Start game.
Jeg vil gerne være en mand. Hvad skal jeg kalde mig selv? Create. Hvilket nickname skal jeg bruge? Det ved jeg ikke, bare bruge et andet Yoshi eller sådan noget. Yep. Hvad hedder du? Jeg hedder bare Jose Elmikil. Jose... Det hedder du kun Jose? Nej, jeg hedder Jose Elmikil. Er det stort J? Stort J og stort C. Ja. Og så... Lille resten, eller hvad? Ja, skal jeg lige prøve at se. Ja, resten det er småt. Den søger. Nej, den kan ikke finde. Kan du så prøve... Jeg har lige sendt en besked med, hvad jeg hedder. Ja. Når du er mellemrum? Nej. Nej. Der bliver bare automatisk sat en mellemrum. Ja. Så. Nå jo, på lørdag kommer der nok en vild lang livestream. Har du fået en... hvor kan jeg tjekke dem? Kan du ikke se ude i højre side, så er der sådan en lille mand lige under den, lige under det der classic og sådan. Classic. Der, requests. Green. Sådan. Ja. Hvorfor er det, man inviterer på nu? Det her eller hvad? Nej, jeg er ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg... Classic, Rush Hour Classic Rank Game. Skal vi ikke bare tage en Classic? Jo, men vi er ikke inde i game sammen. Du. Og hvor er det for en invitation? Jeg har sat et skive på. Men jeg mangler bare at få dig til tjene. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg er der, man gør. Jeg har lige et cover, jeg skal have taget af. Ja. Okay. Jeg kan åbenbart ikke spille med det.
jeg kan ikke tro på den. Du har fået et win og 44 kills. Jeg har fået mere end et. Det er bare den, der står der. Den, kan du prøve at lave en så? Ja, jeg skulle bare lige gå ud af spillet for at gå ind igen. Kuldegysninger ned af hele kroppen. Start game. Jeg kan virkelig ikke. In group. Den siger, at du er i min gruppe. Inde i min gruppe. Hvad mener du? Den siger in group. Kan jeg prøve at starte et spil? Start. Skal jeg lige vente matchmaking? Sådan, jeg er på vej ned. Jeg er ikke på vej med et spil. Jeg kan have to guns. Jeg kan åbenbart ikke spille med dig. Jeg er i gang med at give en tæsk. Det lød meget voldeligt. Death Race. Jamen jeg kan, det er sjovt, for jeg kan heller ikke. Jeg kan heller ikke noget. Men jeg kan heller ikke ændre game og køre for lige til den der. Jeg har et surfboard at komme ned på. Et surfboard, okay. Men kan du ikke prøve at lide det der? Hvad mener du med det der? Lide the game. Ish, leave to lobby. Men det er så også kun den eneste gang, jeg gør det. Okay. Eller så skal jeg vente tid. Okay, du en group. Men hvordan joiner jeg? Så den siger bare, du er i en gruppe. Jamen, jeg kan ikke gøre noget. Det eneste, jeg kan da. Jeg tror, jeg vil ikke skifte den over på solo. Og jeg ved ikke, altså hvad gjorde du? Hvad? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal. Ja.
Jeg kan lige have lyst til, okay, jeg prøver lige, at restarte mit game. Jeg skal lige slå min chat. Nu behøver jeg teknisk set ikke min anden bruger, men jeg kan godt lige have den, bare for sjov skyld. Vent, livestreamer du stadig? Ja. Okay. Det har jeg gjort i en halv time nu. Okay. Det er sært, at jeg ikke kan join dig. Men det var ikke, ikke online lige nu. Jeg er lige på vej. Jeg tror jeg er. Jeg prøver bare lige at tage en solo. Den gør det. Den loader lige. Jeg venter. Sådan, jeg sendte dig en invite. Ja, confirm. Sådan. Stop igen. Yes. Start game. Yes. Yes, okay. Man. Endelig. Jeg kan ikke mærke mine baller. Ej, yeah. Ej, hov. Ups. Undskyld. Nå, kan jeg se, hvor du er? Jens, vi smakker bare in-game, okay? Ja. Hey, yes. Yes. Hello. Yes. Yes. Elias. Jens. Ja? Kan du høre mig? Hvad? Jens. Hvad sagde du? Okay, jeg har medkit, og jeg har en granat. Det er fedt nok. Jo, der er skar her. Skal jeg tage den? Yes. Ja. Hey, jeg har ikke noget våben ud over en granat. Hey, Elias. Skal du med? Elias.
Hvor er du? Hvad? Okay, altså jeg kan ikke se dig, du er usynlig for mig. Jamen, jeg hoppede op på din, bil. Ja. Ja, jeg kan bare ikke se dig, du er usynlig. Svært. Er vi inden for safe zone? Der er ikke kommet safe zone. Og jeg har crossbow til dig. Jeg er nemlig skar selv. Ja, jeg fandt den der skar. Men fordi du ikke kunne se mig, så var det lidt svært at vise dig, at jeg havde fundet den. Ja, jeg dropper lige crossbowen. Jeg dropper crossbowen lige her. Jeg går herhen. Ja, skal lige rykke den her, så den ikke står i vejen. Ja. Sådan. Bare loot. Nu har jeg min crossbow. Med 10 skud til. Og der er også panden heroppe. Hey, fedt. Fandt du en pande? Ja, det ligger en pande deroppe. Fedt nok, hvor er du? Jo. Ved du hvad? Ved du hvad jeg fandt? Jo. En shotgun. Nå, hvor er den der stegepanden? Jeg fik lige en. Hvor fanden er den, man vil lade ud, som jeg laver her? Ja, jeg har lige dræbt en. Han stod stille, så... Pas på, der er nogen i området, så... Jeg har fået en taske. Ja, level 1. Der er nogen i området, Jens. Hav. Ud. Sådan, nu har jeg æren. Nej. Pas på, Jens. Der er en. Fuck. Jens, jeg døde. Det gør jeg også. Hvorfor kan vi ikke snakke i gamechatten? Det ved jeg ikke. Du skal bare slå mikrofonen. Kunne du høre mig, da jeg snakkede i gamechatten? Jeg kunne høre dig, men det lød ikke til, at du kunne høre mig. Nej, men det er fordi, du sådan skulle have slået mikrofonen til. Jamen, det havde jeg også. Nej. Har du oppe i Vesterhjern, der er der sådan en mikrofon-tej? Ja, det har jeg slået til. Okay. Der er så i gang. Sådan. Nu har jeg bare kan se, hvad den her gør. Ja, det ville være vildt dejligt. Ja, og så lander vi et sted, jeg kender. Det er rigtig godt. Det er nemlig mit yndlingssted. Ja. Det er sådan, man er altid safe zone der. Jeg har aldrig prøvet at ikke være i safe zone der. Så. Nå, kan du se mig? Godt. Jeg kan se dig. Yay. Yay. Det er den samme. Det er den samme. Yep. Jeg slog bare nogle små piger ned. Og en mand. Bare kunne slå ham i benet. Så er vi i gang. Sådan. Jeg har optaget i 40 minutter. Hvad livestreamer du med? Hvad? Hvordan streamer du på din telefon? Altså, jeg har bare installeret et program, der optager over min skærm. Okay. Nå, hvor hopper vi? Vi lander der, okay? Bare sig nu. Okay. Nu. Bare følg efter mig, okay? Okay. Det er nede her, ved alle de her huse i række her.
Okay, jeg tager det her hus. Jens, jeg tager det her hus, det her røde og blå hus. Tager jeg. Okay, så tager jeg det lige ved siden af. Okay, jeg tager altid de hus. Jeg ser ikke mere om. Ej, hvad? What? Jeg fik en revolver med smitesigte. Det var vildt irriterende. Mit spil, der crashede. Er du død? Eller crashede det? Mit spil crashede. Det er så du har ikke. Nå, okay. Der er nogen her. Jeg tror, min telefon skal have en lille pause, der stod overheated. Ja. Så jeg tror bare, jeg slukker den. Og lader den ligge. Så vi ses. Og tak fordi I gad at se med på den her video. Like, subscribe. I må også gerne dislike, hvis I ikke kunne lide videoen, men jeg vil virkelig gerne have jer liket. Så jeg kan, fordi det motiverer mig. Så hej hej.